Når væven er færdiggjort til at væve og træntrådene spændt ud, så kan man med islet, farvet islet dække træntråden og på den måde bygge billedet op. Og man kan skimte, at der på træntrådet er malet med rød tusch og nogle steder grøn tusch. Det er konturerne fra papirskitsen, som er overført til træntrådene, så jeg hele tiden ved, hvor i billedet jeg er. Og som man kan se, så skifter farven hele tiden, og for hver gang en farve skifter, skal jeg have fat i en ny tot garn. Er det lidt længere spænd, så væver jeg små buer, for at garnet har, så der er nok garn til, at det kan gå op og ned mellem trådene. Det er en del af teknikken. Hvis ikke man gjorde det, så ville det væve ind i siderne og se herrens ud. Og efter en hel del år med at væve det her, så går det hurtigt. Det er ligesom alle mulige andre håndværk, når man har gjort det tilpas lang tid, så bliver man god til det. Alt afhængig af, hvor kompliceret en komposition jeg væver, og hvor stort tæppet er, så tager det mellem 3 og 10 måneder at væve tæpperne her. Og det er, hvis det er en meget enkel grafisk komposition med store monokrome farveflader, så går det hurtigt. For så skal jeg ikke skifte garndunte særlig ofte, og kan væve nogle gange 10 cm om dagen. Og de komplicerede tæpper, der kan jeg være tilfreds, hvis jeg væver 1 cm om dagen. Så det er meget afhængigt af, hvor fin en komposition det er.